Men når så Superligaen går i gang, så titter sønderjyderne alligevel frem af mulden. Der er simpelthen en ukuelighed og stridsløst over denne klub, som har ligaens laveste spillerbudget. Nu får de måske en chance, og der dømmes straffespark til Sønderjyske. Sikke en start i Slagelse i forårspremieren. Og her glider han fri. Anders Kure, kaptajnen på Aarhusianernes skib, griber til ulovligheder. Til højre for målmanden ud flat ved den ene stolpe af Daniel Jensen. Og det er på overlæggeren, men returen hældes i nettet. Og de tager teten. Hold da op. En dramatisk start. Det er Jonasson, der bringer Sønderjyske foran. Ja, Aarhus har tydeligt læst, hvor Daniel Jensen sparker. Så sparker han der ikke. Chipper den, men lidt for højt. Så der er Aarhus er allerede væk. Og vil bare chippe den ind midt i målet. Og ja, heldigvis for ham selv, så lader han være med at hætte til den jo. Der chipper han, men en lille smule for højt. Og så godt fattet og opfattet og meget, meget, meget hurtigt opfattet, end nogle af AGF-forsvarerne gør. Han spillede alle kampene på nær en i efteråret i det centrale forsvar. Men DC, som de kalder ham, er tilbage. Han har en god venstre fod, og det bliver farligt, så det bliver reddet på stregen. Panik i AGF-forsvaret. Åh, ja. Der, ja, det er godt hættet. Der er jo maks pres på. Snart ændring også fra AGF. Her kommer langskud, og det går i kassen der. Fremragende sparket ind. Jeg ved ikke, om Skender ikke kan finde bolden i tågen, men det er Danny Olsen. Ah, det er godt sparket. Det er det. Men skal Skender ikke gå med ved den her? Jo, det skal han jo, men den brækker sig væk fra, men han er så langt ude og har hænderne på, så skal han jo selvfølgelig kunne få den. Uden om målet. Ja, herlig opportunistisk i sit spil. Akaraz afslutning kommer der på, ja. Daniel Olsen. Ja, ja, ja. Du. Han har scoret en gang på sådan en distance. Og får igen et monstertræf på bolden. Skender i store problemer. Ja, de får slet ikke lukket de rum lige nu, Sønderjysk og Skender. Ja, ja. Dykkende, brækkende afslutning fra Daniel Olsen. Og AGF med chancen her til sidst. Og der får man muligheden. Indskifter han, og han sætter den i nettet. Jens Jønsson. Og AGF går fuldstændig amok. Fra 0-1, og så efter en standardsituation her. Ja,